En hej til at stå ski. Han er en rigtig god ven. En glad mand med en øl i hver hånd, der stort smiler. Det mest rolige menneske, man kan forestille. Yeah, he's just fantastic. Når han ikke lige brokker sig, altid er i godt humør. Rassi er glad for mad. Rassi, han er så frygteligt tolerant, at det næsten ikke er til at tolerere. Rasmus er den hyggelige bamse. Hun har det største hjerte. Glad og grinende. Åbenhjertig person. When I first met Anna Vera, she was cooking. Dygtig kok. Anna Vera er alles madmor. Last time I saw her, she was cooking. Hun er helt unik menneske i virkeligheden. Hun er en rigtig ener. En ordentlig god person. Kan finde på at bage kager til ens fødselsdag. Vi gør alt for, at alle har det rigtig godt. I really like her. Min mobiltelefon ringede den aften, sådan hen ad aften. Og jeg fik Signe i røret, som var næsten ikke kunne sige noget, og som grinede, og der var støj i baggrunden, og jeg kunne godt høre, at der var et eller andet. Der var sket et eller andet. Jeg havde jo så besluttet mig for, at jeg gerne ville giftes. Ja, vi skulle til madklub hos Anna Vera og Rasmus, og det var Thanksgiving, og vi skulle selvfølgelig have squirky, og det glædede vi os jo meget til. Der var så den lejlighed, der bød sig, at vi skulle holde den fælles middag. Alt forløb egentlig som en normal madklubsaften. God stemning, masser af god mad. Og det var sådan en ganske almindelig madklub med god mad og lidt vin og samtaler og så videre. Stort set under hele middagen, så fik jeg drukket mig mere og mere rødvin og mod til. Så lige pludselig så bliver der slået på glasset. Ding, ding. Så alle folk de kigger rundt og kigger op på Rassi, og han sidder sådan og er sådan lidt nervøs. Lige det han rejser sig op og slår på glasset, så kigger mig og Signe på hinanden og får lige sådan en øjenkontakt. Sådan, hvad er nu det her for noget? Er der noget i kager? Og der tænkte jeg, der er et eller andet. Der sker noget her. Og han rejser sig op, og folk de kigger på hinanden, fordi skal der nu holdes taler? Og min kære Anna Vera, hun spurgte, hvad har du tænkt dig at holde tale? Hvad skal du holde tale, siger jeg så til ham. Og så sagde jeg, ja, det har jeg. Ja, men det skulle han. Nå, tænker jeg sådan. Det var da lidt mystisk. Der vil ikke holde specielt mange taler til madklub. Men sådan ved et hurtigt blik omkring, så kan man godt se, at der er en eller anden stemning, som lægger op til mere end bare en takketale. Jeg fik det til at lyde som om, at det var en Thanksgiving middag, så jeg lagde ud med at sige tak for ting og sager. Hvor han foldede sig ud om, hvor hyggelig en aften det var, og hvor dejligt det var, at vi havde madklubben, hvor dejligt Anna Vera var. Og jeg tror måske nok, at der var nogen af os, i hvert fald piger, der sådan havde en anelse om, hvad der skulle foregå. Ikke hos Anna Vera, så vidt det kan ses, men... Det var helt tydeligt, at hun havde ikke fanget den. Stort set alle kvinderne i selskabet, de kiggede på hinanden og var meget sådan overraskede og lidt indforstået. Og jeg tror godt, de havde en eller anden idé om, hvad der foregik, men det havde Anna Vera altså ikke. Og der sad jeg og tænkte, okay, nu får vi frihed. Men hos alle andre sidder man og tror, kan vide, om han har mere at sige end tak. Men så var det ligesom, han afsluttede sin tale og sagde, at han var så glad for, at vi alle sammen var der, og det var Thanksgiving. Og det så ud som om, han skulle til at sætte sig ned igen. Så jeg tænkte, at jeg har misforstået det. Jeg har ikke fanget det rigtigt. Halvvejs igennem, så skiftede jeg så over i, at nu skulle det handle lidt mere om Anna Vera selv og mig og så videre. Og så som talen skrider fremad, så kommer man sådan, det ene øjeblik, så tænker man, yes, han spørger hende. Det andet øjeblik, han gør det ikke. Og til sidst, da jeg så afsluttede med, kære Anna Vera, vil du gifte dig med mig, og nede på knæ og med en ring fremme. Kigger Anna Vera dybt i øjnene og tager en ring frem og siger, vil du gifte dig med mig? Og så lige pludselig, så var han på knæ foran mig med ring i hånden. Og så lige så spørger han. Så tror jeg, hun forstod det endelig. Og jeg kunne ikke gøre for det. Jeg begyndte bare at græde, og jeg var helt overvældet over,
at han havde friet til mig. Lige i det sekund, der står man bare og håber på, at hun bare siger ja, fordi ellers ville det være mega kikset. Og hun sagde ja. Og selvfølgelig siger hun ja, og så... Og der brød vi ud i stor jubel og glæde. Blev det bare så fuldstændig, folk vinede og løb hen til Anna-Mia, kys. Det var en aften med følelser, ikke? Som bare var fuldendt på sin helt egen måde. og sådan friede Rasmus til mig. Jeg er super glad for, at I skal giftes. Held og lykke i ægteskabet. Stort tillykke til jer. You're beautiful together. Tillykke til jer begge to. Tillykke med det. Det er så kort, jeg kan gøre det. We have been waiting for this for many years. Jeg ønsker jer alt det bedste. I fortjener hinanden. Hvis der er nogen, der kan klare det, så er det jer to. Rigtig hjertelig. I wish you all the best. Ett litet händelycke från Sverige. Hjertens lykke. Det er fantastisk. Tillykke! Tusind gange tillykke. Jeg ønsker jer alt det bedste, og jeg er så glad for, at I gifter jer. Jeg ønsker jer alt det bedste. Kæmpe tillykke. I skulle jo bare have givet efter med det samme. Peace, love and Hare Krishna. Tillykke, alt held i fremtiden. Noget om ham. Ja. Godt. Giv mig et par ord om Rasi. Rasi? Nu er det jo min gode kollega, som... det er det, jeg synes, der altid er så tricky, fordi... Vi skulle til madklub hos Anna og Rasmus. Det var han lige. Godt. Okay, jeg var lige.